тааннаама нутаалиа тарсарнissaani qaan suutigalu inatsartuleriasia аллагнертимиарнеқар тассани инаттусиллуу илусситсигу таан Fiskeri er landets største indtægtskilde, og lige nu er forslaget til den nye fiskerilov i høring. I høringen er der store ændringer til høring, og det er det, vi skal drøfte her og debattere i Isumersoffik. Velkommen. Jeg vil gerne byde velkommen til KNABK's formand, Henrik Sandgren, naalakkersuisoq for fiskeri, Carl Christian Kruse og Grønlands Erhverv, Bent Sørensen. Fiskeri er landets største indtægtskilde, og dette lovforslag indeholder 67 paragrafer, og lad os lige se på de vigtigste. Lovforslaget indeholder forslag om ny kvotefordelinger. Udover det vil er foreslået ny kvotefordeling til nærkystfiskeri. Og går fra 57% ned til 50%. Forslaget går på, at man kan fratage rejlicensen med 5 års varsel. Grønlands Erhverv, Bent Sørensen. Hvad mener I om den nye fiskerilovsforslag? Vi har ikke noget imod grundlæggende ændringer i lovgivningen, men hvis vi ser på dette lovforslag, vil det reducere indtægtskilderne til samfundet. Og det er en forværring, hvilket Økonomisk Råd også har påpeget. Vilkårene for fiskerne vil også forværres. Og det er også påpeget af andre, at det vil skade samfundets økonomi. Henrik Sandgren, hvad mener I om den nye fiskerilov? Forslaget til den nye fiskerilov. Lad os sige grundlæggende, at fiskerilovsforslaget på sin titel lyder meget godt, men det er beklageligt, at Fiskeriudvalget ikke har færdigbehandlet visse spørgsmål, og derfor er fiskerilovforslaget grundlæggende flot på sin overskrift, men vi mangler dybdegående bemærkninger til selve paragraferne. Og vi mener, at naalakkersuisut har taget beslutninger om at foreslå ændringer, der kan foregå fra år til år. Naalakkersuisut for fiskeri, hvad mener du om jeres forslag?
Vi er nu i gang med høringen, og den slutter så i morgen. Hvad mener I med det? Om de 5 år. 5 års varsel på at kunne fratage rejkvoter. Er dette ikke en forbedring til, at man så kan give rejkvoter til andre? Her siger man, at man kan fratage kvoterne med 5 års varsel. Og hvis man vil fratage disse, så er grundlagen for det, at man går ud fra samfundets vinding. Og det, der menes her, er, at man skal kunne tage kvoten og kunne uddelegere den til andre. Og det mener vi ikke er på sin plads. Og vi har derfor også et søgsmål, som bliver en realitet. Der har været mange rejfiskeri, der er foregået op til 1999, som ikke kunne betale sig. Og derfor er de her kvoter på ubestemt netop blevet på et bestemt grundlag. Og det har så bedre kunne betale sig inden for rejfiskeriet og fiskeriet. Først da fiskeriet blev rentabelt, har man udviklet fiskeriafgifter, som jeg mener er det bedste på verdensmarkedet. Vi har fået jurister til at undersøge, hvordan fratagelse af kvoter vil kunne påvirke samfundet. Om det kan være et grundlag for et lovforslag. Det kan være 5 år, 10 år eller endnu flere år. Og vi har sat den til 5 år, til at vi kunne tage kvoten med varsel på 5 år. Økonomisk råd har vurderet, at man skal kunne varsles i god tid i forhold til banker og andre udgifter. Og det bør ske mindst 10 år før. Vi arbejder for samfundet og befolkningen, og det her er landets ressourcer, og de skulle gerne komme befolkningen til gode på alle måder. Og der er mange penge fra vores land og naturressourcer, som vi kan få. Der bliver sagt, at fiskeriet skal fortsætte som nu, og administrationen af fiskeriet skal fortsætte som nu. Men vi mener, at der bør ske forbedringer. Henrik Sandgren, hvordan mener du, at høringen burde være foregået? I forhold til fratagelse af kvoten,
er det jo kendt, at for eksempel hellefiskeri har en fastsat kvote, og det er den, de fisker ud fra. Selve formålet i sig selv kan siges at være positiv, men der er mange ting, vi bør drøfte og have sat på plads inden. Vi bør have nogle mere konkrete forslag til, hvordan vi kan forbedre fiskeriloven. Hvis vi snakker om, at økonomien skal gavne samfundet, så er det vigtigt, at vi som høringen startede ud med. Vi kommer tilbage til dig, Henrik Sandgren. Carl Christian Kruse. Det er ærgerligt, at debatten går ud på, ser ud til at tage udgangspunkt i, at fiskeriloven er færdig, som den ser ud. Det er det ikke. Den er stadigvæk i høring, og vi er i gang med høringer, modtage høringssvar fra organisationer, og vi vil gerne afvente og er spændte på de svar, vi får fra de organisationer og høringspartnere, vi har sendt forslaget til høring. Vi vender tilbage. Og lad os lige tage kvotefordelingen. Fordelingen af rejekvoter til nærfiskeri og dybhavsfiskeri, som I gerne vil dele 50-50. Bent Sørensen, hvad vil det give af konsekvenser til dine medlemmer? Vi er stærkt imod det forslag. 57-43 kvotefordelingen var vi i forhandlinger og nåede frem til i 2001 med KNAPK. Og den nåede vi frem til i 2001. Før det var kvoten på 60-40. Vi kan ikke acceptere den form for lovforslag, som bliver formet udenom organisationerne. Det betyder, at en gruppe af vores rejefiskere vil miste 12% af deres kvote. De resterende kvoter, som bliver fisket i dybhavsfiskeriet, er netop det, som vi får vores overskud på, og det vil skade deres indtjening i fremtiden. Vi er nødt til at se på, at det her er en fratagelse af et værdi, som vi så også vil prøve at få tilbage. Henrik Sandgren, du må være glad for, at dine medlemmer får 50%. Vi skal huske på KNAPK's budskab, som er direkte og indirekte ejerskab. Skal rettes op på i lovgivning, før man
ændre kvoterne til 50-50. Nærkystfiskeriet har i forvejen store kvoter, og man vil prøve at fratage dem kvoterne, og det vil være for dyrt for samfundet, og vil bringe alt for lidt indtjening til fiskerne og de selvstændige fiskere. Så det vigtigste er, at de små selvstændige fiskeres ejerskabsspørgsmål skal rettes til i loven, inden så længe man vil give en kvote og gøre kvoten større, vil vi gerne tage de 15% først i lovgivningen med hensyn til ejerskabsspørgsmålet. Og på den måde vil de selvstændige fiskere få større profit af loven. De her 7%, der I vil rykke i rejkvotefordelingen. Hvad er formålet? Før det har Inatsisartut bestemt og besluttet, at kvoten skal fordeles 50-50. Og det er ud fra deres beslutning, og vi er ikke enige i, at vi er ikke enige i de grundlæggende konsekvenser, der bliver fremlagt her. Som Henrik Sandgren siger, direkte og indirekte ejerskab er også med i høringen af forslaget. Vi har sat det sammen på et punkt, og vi mener, at ejerskabsspørgsmålet er der taget højde for i lovforslaget. Det er jo allerede muligt under den nuværende eksisterende lov. Og forhandlingerne og indhandlingen af kvoterne foregår allerede og netop eksisterer. Og de kan på den måde agere inden for de lovgivende rammer, der er. Og det er nu. Den nuværende lovforslag vil sætte en stopper for det. Og lige nu er det en meget fleksibel lov, som vi er meget tilfredse med. Og det nuværende lovforslag vil bremse op for fleksibiliteten. Vi går videre til et andet punkt. Økonomisk råd fremlagde i sidste uge et råd om, at den nye fiskerilov, og de sagde, det er nogle ret store ændringer, man lægger op til, der kan have nogle potentielt store. Det er nogle ret store ændringer, man potentielt lægger op til i lovforslaget. Man kan læse i vores rapport, at det her det vil forværre økonomien i samfundet. SIK, KNAPK og GE er ikke så tilfredse med det nye lovforslag. Kan du forstå deres bekymring? De har selvfølgelig fremlagt et stykke arbejde ud fra det, de er blevet bedt om. Og selvfølgelig har de beskæftiget sig meget med den nye fiskerilov.
Og Økonomiske Råd har vurderet, hvorvidt naturressourcer kommer det grønlandske samfund til gode. Og de påpeger, at det her vil forværre økonomien i samfundet. Jeg har spurgt dem, hvordan fiskeriloven kan... Jeg har spurgt dem, hvorfor fiskeriloven ikke kan forbedre økonomien, når vi nu åbner op for flere indhandlingsmuligheder. Kan I ikke være først og gå først med forslaget om at arbejde videre med det? De varsler kun med bekymringer og kommer med betænkeligheder og bekymringer, og det er ærgerligt. Med den politik, vi fører, bygger vi ikke et lovforslag på grundlag af at forværre vores økonomi. Det bliver fremlagt, at der måske kan være underskud på 360 millioner. Er det her ikke modstridende mod at bevæge sig mod selvstændighed? På den anden side vil fiskerikvoten forblive, som det er. Hvis vi ser på fremtiden, så mener jeg, at lovforslaget peger hen mod en lysere fremtid. Hvad med de 360 millioner, der kan komme i underskud? Det her, det vil give samfundet større mulighed for at tjene penge, og derved vil økonomien også forbedres. Grønlands Erhverv, I har troet med et søgsmål. Hvordan står I i forhold til det? Vi vil gerne se, hvordan det videre forløber sig. Lige nu er der 300 millioner indtægter, og det vil vi gerne forøge med 50 millioner. Administrationen af fiskeriet bør give muligheder for større indhandling og større indtjening. Og der har vi fiskeriafgiften, som skal balancere med det. Og de her to fiskerilovsforslag og afgiftsforslag hænger ikke sammen. Finansloven nævner ikke engang de her ændringer, og det hænger ikke sammen, på trods af, at regnskabsforslagene går fra 2018 og 3 år frem. Det vi kritiseres kraftigt er, at der ikke er noget regnskab for det her fiskerilovsforslag, og hvilke økonomiske konsekvenser det kan få. Og det er det, vi kritiserer. Vi kritiserer ikke kun for at kritisere. Vi har gentagne gange forsøgt på at skrive til arbejdsgruppen om, at deres arbejde skal fortsætte. Vi er ked af, at konsekvenserne, de potentielle konsekvenser, ikke er blevet fremlagt eller undersøgt. Hvordan vi for eksempel lukke det potentielle underskud. Vi har vedhæftet de forslag og bemærkninger til forslaget, hvor man kan se, hvilke konsekvenser lovforslaget kommer med.
Der er endda truet med søgsmål til naalakkersuisut, og det er i sig selv ok. Men vi har forsøgt at forme et lovforslag, der grundlæggende forsvarer samfundet. Og vi vil gerne fjerne ejekvoter, der kun giver enkelte mulighed for rejefiskeri. Og så længe ressourcerne er der, er det mulighederne for hvem, der kan fiske, vi gerne vil have ændret. Vi er i gang med at forberede konsekvenserne og de potentielle konsekvenser og vurderinger af lovforslaget til efterårssamlingen. Ved fremlæggelsen af lovforslaget bad vi ellers om de grundlæggende oplysninger, som danner grundlag for de regnskaber og selve fiskeriloven, og det blev holdt skjult for os. Vi fik ikke lov til at se, hvad begrundelsen var for lovforslaget og de økonomiske overvejelser. Ved fremlæggelsen fik vi ikke forud set udkastet til lovforslaget, og det har vi også kritiseret det punkt. Vi er imod lovforslaget, som det ser ud nu, fordi det kan ramme så mange. Hvad mener I om lovforslaget, hvis det bliver godkendt, som det er nu? Først og fremmest, som Carl Christian også selv siger, så bør ressourcerne fordeles bredere ud i samfundet, og der er vi enige i det punkt. Men når vi skal så længe vi har med ændringer til en lov, er det vigtigt, at vi tager udgangspunkt i det grønlandske folk. Og vi skal ikke lave ændringer bare for at lave ændringer, da det kan ramme befolkningen negativt. Derfor har vi fremsat ønske om større dialog. Vil I tage en beslutning blot for at tage en beslutning? Sådan kan I jo vurdere det, men organisationerne og de forskellige interessenter kæmper jo for deres egne interesser. Med så store muligheder, der bliver givet, ser det ud til, at der ikke kan komme enighed. Men fornyelsen af fiskeriloven, mener jeg, er på tide. Og det er kun til gavn for folket, vi arbejder. Jeg siger tak til Carl Christian Kruse, naalakkersuisut, Henrik Sandgren og Bent Sørensen. Rigtig god aften.